Min danske fortælling er, at min far er dansker, og min mor er tysker. Eller i dag er hun sydslesviger. Hun startede ud som tysker. Og jeg er gået i dansk børnehave og dansk folkeskole og dansk gymnasie hernede i Sydslesvig. Så det er derfor, det er sådan, min danske fortælling hænger sammen. Mennesker, som har boet hernede i Sydslesvig, eller faktisk også i Nordslesvig, siden 1864, har gjort sig mange af de samme tanker, som jeg gør mig i dag. Hvornår er man dansk, og er vi rigtige danskere, og sådan nogle ting, som jeg tænker meget over. Det er ikke kun mig, der har sådan gjort sig de tanker. Det har været helt siden 1864 op til i dag, at vi tænker over sådan nogle ting. Men min identitet er sådan meget flydende og meget blandet, selvfølgelig. Hvordan det kan ikke være anderledes, når min far er dansk og min mor er tysk, og jeg har boet og er opvokset i Sydslesvig. Så det er sådan, min identitet er et blandingsprodukt af både det danske og det tyske og det sydslesvigske. Ungdommen kan, eller skal i mine øjne, engagere sig meget inden for mindretalsarbejde og også inden for organisationerne selvfølgelig, og holde en ungdomstale eller skrive noget i Flensborg Avis, eller jeg ved ikke hvad. Altså, der er jo mange muligheder. Være leder i FDF eller et eller andet. Man kan jo gøre så meget som bare vise, at man har en interesse, at man føler, at man har et ansvar over for, at mindretallet består. Og det kan man jo gøre på 1000 forskellige måder. Holde en ungdomstale, synes jeg, er ret konkret, fordi der viser man jo, at man har en interesse, og at man gerne vil, at man gør sig tanker om det. Så kan man være med i SSV Ungdom, hvis det er, for så kan man jo også gå videre i SSV. Området skal gøres mere attraktivt. Det skal være sådan en god, eller det skal sådan være lokkende eller fristende at komme herned, så at man har lyst til at bo hernede. Og der tænker jeg, altså, det er jo et meget smukt område, geografisk set for eksempel. Men jeg tænker mere sådan, i forhold til, skolerne skal være attraktive. De skal være på standard med de danske. Og så skal man sørge for, at man har nogle ordentlige lærere. Og så skal man sørge for, at der er nogle spændende arbejdspladser og sådan noget. Jeg vil sige, at det er både og. Det er både nationalt og regionalt. Nationalt, fordi andre mindretalsområder kan kunne drage nytte af vores erfaringer heroppe, fordi det fungerer forholdsvis godt sammenlignet med andre steder. Og regionalt, fordi mindretallet fylder så meget, som det nu engang gør. Mine fremtidsdrømme er meget, tror jeg, følelsesladet. Det er ikke sådan noget konkret. Det for mig er det, at man skal kunne ture at sige, at man er både og at man ikke bare sådan for at, nu har jeg ikke det danske ord i hovedet, men for at please andre, skal man ikke kun sige, at jeg er dansk, så folk i Danmark sidder, dem der sidder på pengene, de skal ikke, altså vi skal ikke sige, at vi er danske, så vi får penge, vi skal sige sandheden. Altså, det er sådan meget følelsesladet selvfølgelig, det er ikke noget konkret. Det er, det bliver ved med at være attraktivt område for alle, altså ikke kun for os sydslesvigere, men måske også for danskere og for tyskere, sådan at man kan være stolt af at være en del af mindretallet. Jeg vil mange ting, tror jeg. Jeg vil vise, at der er unge, der har interesse for mindretallet. Jeg vil vise, at det ikke er alle, der bare sådan siger, når de er færdige med studentereksamen, at de så skider på Sydslesvig og tager herfra og ikke er, at de tænker, at det er lige meget med Sydslesvig. Fordi det er det ikke, altså i hvert fald ikke for mig. Og jeg håber, at der er mange andre unger, der har det på samme måde. Og så vil jeg sådan komme med min egen fortælling, og måske rykke lidt ved folks fordomme og deres opfattelse af, hvad det vil sige at være sydslesvigsk eller dansk, eller hvad det nu skulle være. At jeg har en far, der er så utrolig dansk, og som altid sådan har sagt, sådan, du skal også være så dansk. Og jeg har fundet ud af, at det er jeg altså ikke. Altså, det er min. Jeg har også længe haft det sådan, at det er sejt at være dansk, men det er altså også sejt at være tysk. Og det synes jeg er vigtigt. De ender i Sydslesvig. Jeg ved, jeg kan ikke sige særlig meget om min fremtid, fordi jeg ikke aner, hvad der kommer til at ske. Men jeg ved, at jeg meget gerne vil hjem, eller tilbage til Sydslesvig. Ja.